alle sammen. Mig og Tobias vil gerne vise jer en video af Minecraft. Mig og Tobias spiller ikke lige sammen, og jeg vil gerne lige præsentere Tobias. Tobias, siger du lige noget? Ja, vi går i klasse sammen. Og nu vil jeg vise jer en Minecraft. Jeg vil lave mange videoer, så vi starter med at fælde et træ. Nu var det ikke så længe før jeg fældede det. Sådan. Vi skal lige have lidt mere. Nej. Ja. Du har ikke sætte skærmdeling på. Skærmdeling. Jamen, så lægger den så meget. Jeg sender videoen til dig bagefter, Tobi. Nå, i hvert fald, jeg skal lige have 12 stykker træ. Så skal jeg... Jeg vil bare rigtig gerne se det. På YouTube, der lægger det ikke. Nej, men jeg vil også lægge den på YouTube. Prøv at folk, når jeg har 12 stykker træ, så skal jeg nok se, om jeg kan lave noget ud af det. Og hvis I synes, det er kedeligt at se på, så må I lade være med at se mine videos. Altså, sådan er det bare. Ikke for at være ond mod jer. Vel, Tobias? Ja. Er det rigtigt? Hvis de ikke vil se, at vi hugger træ, så må de jo bare lade være med at se vores videos. Altså, sådan er det. Det kan vi jo ikke gøre for, hvis de ikke kan lide os. Og hvis I ikke kan lide dem, så lad være med at skrive sådan nogle kommentarer, der siger, ej, hvor er I dårlige. I kan gå ind og abonnere vores... hvad fuck er det hedder? Det hedder... undskyld, jeg ikke kan bare lige gøre sådan, så det går hurtigere. Det er fordi, der er sket et eller andet med min computer. Men I kan gå ind og abonnere min film, og så kan I like dem. Hvis I har en e-mail, så kan I godt gå ind og abonnere og alt sådan noget. I skal bare også lade et brugernavn og en adgangskode. Okay, hvis I kender GXP Gaming, det er ham, jeg næsten ligesom vil lave. Og det her, det hedder Tobias Hvid et huleeventyr. Ligesom Gex gør. GXP Gaming, som jeg ham I kender. Ej, Tobias, nu fik jeg lige lavet noget dumt. Tobias, han taler ikke så meget. Jo, nogle gange gør han. Tobias han spiller også Minecraft. Altså, som sådan. Jeg har købt Minecraft. Det er Tobias også, men vi gider ikke lige at spille sammen. Nej. Ikke lige i dag. Prøv at se, undskyld. Vent lige, prøv at se, det der det er Tobias, som I kan se her. Skal jeg lige prøve at skrive til ham? Det er mig. Ja, de kan ikke se det så godt, Tobias. Nu kan de ikke se. Har du skærmdeling? Ja. Okay, men man kan ikke se det så godt. I starten, der skal vi bygge os et hus. Og så videre, og så videre. Det er Tobias, der hører musik. Hvad hører du, Tobias? Ja, det er bare den der, jeg sagde, Cody. Han hører musik. Sådan er Tobias altid. Det kan godt være, at jeg kommer til at snyde lidt i det, altså. Fordi at så god er jeg heller ikke til Minecraft. Vel, Tobias? Nej, du sætter skærmdeling på. Hvorfor? Så kan vi se hinanden. Yep. Og er det god musik? Ja. Tobias, prøv lige at tage din telefon og vise os dit fjernsyn. Prøv at se, folkens. Ikke dig, din tumpe. Så er nu den slut.
Jeg har tænkt mig nu, vi skulle bygge vores hus herover. Okay? Så vi kan bare tage den væk. Jeg skal nok snart sætte den på skærmdeling. Jeg vil starte med at bygge vores hus inde i et bjerg allerførst. Jeg ved godt, det er kedeligt, men sådan må det altså lige hurtigt blive. Ikke også, Tobias? Jo, Tobias er nok et eller andet sted her i verden. Det er ikke... Vi er ikke sådan rigtig tæt på hinanden. Tobias har sit eget sted. Men i dag gider vi ikke lige at spille sammen. Selvom mig og ham har købt spillet. Sådan. Men jeg håber, I vil abonnere mig og Tobias videoer. I stedet for det her skal hedde det der andet, ikke også? Med det der Gags video eller huleeventyr, ikke også? Nej, jeg ikke nok se på skærmen. Men den lægger. Hvad så? Jeg vil se, hvor du er. Jeg er henne i mit eget hus. Det har jeg ikke set endnu. Selv for dig. Kom nu, please. Jo, om ikke så længe. Ja, om ikke så længe. Nu vil jeg snart sætte skærmdeling på. Det kan godt være, det kommer en lille smule til at lagge. Det var ikke så længe, Tobias, før jeg satte skærmdeling på. Men jeg skal altså lige have gjort noget her, inden jeg gør det. Se, der er allerede kul, folkens. Tobias, han taler altid så mærkeligt nogle gange. Det er ikke lige altid. Han er rigtig sød. Hvor han nogle gange så stikker han det af i timerne. Jeg ved godt, jeg ikke tager kullet op i loftet. Men det er fordi, jeg ikke lige har lyst lige nu. Fordi at jeg er ikke sådan tilfreds med, at hvis det andet, det er sådan underligt på en måde. Ej, jeg kan lige så godt gøre det. Fordi... Så folkens, det her var den indtil videre. Ej, vent lige, jeg hugger lige kullet først, inden jeg stopper. Og det vil jeg sådan vise Zack og Cody. Sådan der. Nu har vi alle sammen kul. Mark og Tobias, super video. Vi ses en anden gang.